Det har I hørt mange gange før det her, men det gør det ikke mindre sandt. Du kan ikke gøre andre glade eller positive eller løse problemer, hvis du selv er negativ. Du kan give udtryk for, at du har det skidt lige nu, men det er der en guddommelig forløsning i, som faktisk føles rigtig rart. Jeg har det forfærdeligt lige nu. Og det skal man ikke sidde fast i, for man kan også blive afhængig af at have sorg og ondt indeni. Det er en meget tung følelse, men man kan blive afhængig af den præcis som heroin. Faktisk er der mange misbrugere, som I tror er afhængige af heroin, eller morfin, eller piller, eller alkohol, eller hvad det er, de er afhængige af. Vi tør næsten ikke sige det. Sukker. Og så er der allerede mange her, der har vrede. Det handler ikke om den substans, man er afhængig af. Det handler om den følelse, der ligger bag substansen. Substansen holder nemlig den følelse fast i ens krop. Man er afhængig af en tung følelse, som man ikke tør at slippe, fordi man ikke tør at lyse op indeni, for det gør så ondt. Lars har et meget, meget fint eksempel. Når man har sovet på en arm, så den dør helt, og man kan ikke bevæge den. Den er helt, og så bliver man helt bange. Nej, blodet er væk i min arm, så måske bliver den lam, hvis man vågner. Og så tør man, da han var barn, så lagde han den herop, og han tog næsten ikke røre den. Fordi alting blev værre. Lige så snart der skulle komme mere blod igennem, så blev det værre og værre. Så han tog ikke bevæge fingrene, for så føltes det ulideligt. Det er den følelse, I har, når I skal lukke noget godt ind. Og noget godt ind, det er Gud. Det er den side af jer, som er Gud. Og når Gud ikke er i jer, så føles det meget, meget vemmeligt. Så er det bare mørke. Og det er ikke spor rart. Men overgangen mellem lys og mørke, den er meget svær. På hvilken måde svær? Heldigvis har vi der humor. Flæskesteg, fedtlag og svær. I laver flæsk, og så har I et fedtlag, og så har I svær. Overgangen mellem det indre og det ydre, det gode, den er svær. Og det er fordi, vi prøver at gøre os lidt morsomme her. Det er ikke alle, der måske synes om den. Når solen brænder på din hud, så brænder den af ligesom flæskesvær. Er det ikke rigtigt? Det er korrekt. Og I tror, at når Guds lys lyser på jer, så brænder jeres hud til flæskesvær. Og vi siger det på en måde som en morsomhed. Men vi er også dødsalvorlige. Dødsens alvorlige her. Vi kan ikke komme på et bedre udtryk lige end vi er meget alvorlige. Ja. Fordi I har ligesom en hud uden på jer, som I er bange for skal få for meget lys. Og brænde af. I føler det som om, at når Guds lys lyser på jer, det bobler op, jeg brænder op. Og det er derfor, at narkomaner, de dæmper sig med alkohol, for de kan ikke tåle det lys, der er på deres mørke. Det føles lige så slemt for jer, som hvis I blev brændt, så jeres hud boblede op. Så de modige, dem der tør at lade Guds lys lyse sig selv op,
det er dem, der tør gå hen og stikke armene frem og sige, nu brænder jeg bare op. Og den gode nyhed er, at det gør man ikke. Det er kun noget, man føler, og det er noget, man tror. Men det føles lige så slemt og lige så kødeligt, som at se en flæskesteg brænde i en ovn. Det er det bedste billede, vi kan komme på den rædsel, I har for Guds lys. Og derfor så søger I også nogle gange søger ind i en religion, så I kan give præsten ansvaret for Guds lys. Eller Dalai Lama, eller hvem I kan finde på at sætte op på en piedestal og sige, de sørger for Guds lys, så går jeg på arbejde. Eller tager en smøg. Eller går på værtshus.